Netto havde vi så aktier for 9 millioner. Vi er godt klar over, at aktier kan gå ned og knække halsen på en. Men rådgivningen, Chef er de bedste. Chef Records. For jeg har drukket til jeg sejlede, ikke set mig selv i spejlet. Fuck om jeg har fejlet, jeg har det ligesom Fetterlein. Jeg har det ligesom Fetterlein. Ligesom Fetterlein, ligesom Fetterlein. Ligesom Fetterlein, ligesom Fetterlein. Ligesom Fetterlein, ligesom Fetterlein. Ligesom Fetterlein, ligesom Fetterlein. Ligesom Fetterlein. Jeg har det ligesom Fetterlein. Alt under fred og idyl i Roskilde, og den lokale bank, Roskilde Bank, stormer fremad. Det går så godt, at den største risiko i det nye år faktisk er, at det kommer til at gå for godt. USA's finansverden er i chok. En historisk international krise. Probably once in a century type of event. Det er verdens største krak rystede USA's bankverden i dag. Chokbølger ud over hele verden. Der er meget panik. Det er den mest alvorlige situation på de finansielle markeder. Verdens største krak. Konkursbegæring. Folk kommer til at tabe penge. Banken Lehman Brothers. Siden 30'erne. Lehman Brothers, 26.000 ansatte skal ud og finde nyt arbejde. Så kind of chaotic. 158 års bankdrift Terrible. er slut. Det er meget chokerende. Den amerikanske krise. Tilsvarende i 50 eller 100 år. der var sådan en fornemmelse af, det her det er ikke rigtigt. Så gik den ikke længere. Økonomien i Roskilde Bank er så elendig, at Nationalbanken i dag tog det drastiske og historiske skridt at overtage banken. Det gyldne håndtryk dækker over det beløb, en chef får udbetalt, hvis chefen fratræder i utide, så frem det fremgår af hans kontrakt. Bonusordningen i Roskilde Bank bestod af en 5-årig ordning, som var til hele direktionen. Ordningen den løb fra starten af 2003 til slutningen af 2008. Det vil sige, at man i Roskilde Bank havde en aktiekurs på 1711 i starten af 2003, og for at direktionen skulle få deres bonus, skulle den aktiekurs være højere ved udgangen af 2008. Grunden til, at man lavede det sådan, det var for, at på et enkelt år, der kan direktionen manipulere med aktierne, men de er nødt til at vise ledelseskompetencer, hvis aktierne skal stige over en 5-årig periode. Det der så skete, det var jo, at Roskilde Bank krakkede i sommeren 2008, så da direktionen skulle have deres bonus i slutningen af 2008, der var aktiekursen for Roskilde Bank lig 0. Det betyder, at den direktion, der sad dengang, fik en bonus på 0 kroner. Andet end som medierne har fremstillet den, hvor de sidder og nyder deres otium med alle de penge, som de har fået, uden aktionærerne har fået en krone. Altså når man i 2003 får en ordning, der udløber i 2008, og det er aktiekursafhængigt på det tidspunkt. Hvis man så kan få noget for sine aktier på det tidspunkt, hvor man har ret til at udnytte optionen, så synes jeg ikke, der er noget moralsk anstødeligt i, at man gør det.